Hej folkens. Velkommen til Lort på Internet, serien hvor jeg køber en masse lort fra nettet, sådan så du slipper for at bruge dine penge på det. Og her i der har vi noget vi har købt for faktisk ret lang tid siden. Vi købte faktisk fra et stream af, hvor jeg sad og ledte efter ting. Skal vi bare få åbnet op for det her og se hvad der er. I den der ligger der en lille mærkelig stofpose, som der ser sådan lidt ufancy ud. Indpakningen her, ikke? Det her det er bare sådan en ziplock bag, ikke? Sådan en helt normal, hvad man kalder den, selvlukpose her, hvor de bare sætter klistermærke på. Det er noget indpakning her, hva'? Hvorfor overhovedet ligge den ind i det her pose her? What's the point? Den er allerede, men den har allerede sin egen lille stofpose. Hvorfor så ligge den i en plastikpose også? Man kunne ikke have, at den her stofpose går i stykker, vel? Men hvad er der så i den lille stofpose her, som er ufattelig lille? Hvad vil du bruge den her stofpose til, for at være ærlig med? Vil du lægge den her på dit bælte? Lad os åbne op, så kan jeg lige vise, hvad der er. Hvorfor den pakket ind igen? Hvorfor den også i plastik? Men det her er et lille multitool. Hvorfor har han sådan en lille nagelklipper? Hvorfor? Det her, det er altså det, jeg har købt. Det her det er sådan en lille multitool, sådan, du ved, basically en lille lommekniv-agtig noget med en masse forskellige ting i, og den kostede ikke en skid. Den har kostet $1.50, så det er omkring 11-10 kroner. Så er det her overhovedet noget som helst værd, det her, eller er det her bare noget værd lort? Så skal vi se, hvad det er for nogle lækre funktioner, vi får for 10 kroner. Jamen, først og fremmest så har vi, hvad er det her? Det ligner en fil. Sådan, er det en neglefil, eller hvad er det? Jeg ved ikke rigtig. Det er i hvert fald en fil af en eller anden art, men hvad den skal file, ved jeg ikke helt, hvad det til. Men der er i hvert fald en fil der. Så har vi også en, hvad end det her er. Hallo, du må godt lige komme ned, uden at gå den anden op. Det her kan jeg virkelig ikke se, hvad er. Den er sådan flad heroppe i toppen, eller sådan, den bliver sådan lidt flad her. Det er mere, er den her til at stikke under din negl, eller sådan noget, eller hvad er den til? Er nogen, der kan guide mig her? Hvad skal man bruge den her til? Er det en flad skruetrækker? Det kunne det teknisk set godt være, men nej, det er det ikke. Fordi det vil i hvert fald være verdens dårligste flade skruetrækker. Så men hvad gør den der? Er det bare en, der ikke er blevet lavet noget med det? Sådan, det var meningen, det skulle være en kniv eller hvad? Så er det bare sådan lidt, jamen, den er bare ikke skarp. Hvad vil du bruge den der til nogensinde? Var den bare flad? Eller til at åbne noget, som du ved sådan, tunk, eller hvad? Så vi har allerede en useless stykke værktøj i den her, ud af fire. Det er da altid en god start. Hvad har vi her? Oh yeah! Se, nu kommer det serious shit. Jeg har en kniv! Oh yeah! Er den så skarp, den her kniv her? Altså, det er i hvert fald ikke nogen verdens skarpeste kniv i skuffen, det her, fordi den laver en mærke på din fingernegl, ikke? Men normalt, så hvis du gør sådan her, så vil du få den der følelse af, at men det gør man slet ikke med den her, så det er ikke en særlig skarp kniv. Jeg ved ikke, hvor meget man egentlig kunne slibe den her, for den til at blive skarp, men det må jeg sige, det den har ikke engang spids næsten. Så jeg kan så sidde og stabbe mig selv på den, og det gør dårligt nok ondt der. Hvad er det sidste værktøj, der er i siden så for noget? Jeg kan ikke få den op. Ej, jeg flækker min egen negl, hvis jeg gør det her. Den sidder mega stram lige, prøv lige. Og så sidder kniven lige ved siden af, så sidder jeg og stabber mig selv på kniven. Så jeg bliver nødt til at tage kniven op, med andre ord. For at tage den her op, eller hvad? Så godt, det sidste sideværktøj, det er en skruetrækker. Så skal vi se, om det er en god skruetrækker. Jeg har her sådan et multimeter, der er nogle skruer i, så vi lige kan prøve at tage ud. Hold kæft, den akavede skruetrækker at bruge. Det er mere, at den her form med, den skulle have ligget i midten, ikke? Fordi det, den ligger i siden her, det gør det nærmest ubrugeligt. Som jeg. At tage en skru ud sådan her, ikke? Det er altså ikke særlig rart. Det virker. Og til en nødsituation vil det selvfølgelig være rart nok at have sådan en lille miniskruetrækker, men det er i hvert fald ikke sådan, du har i hvert fald lyst til at bruge den her som dit normale hverdagsværktøj. Den her snor her er pisse irriterende. Gå med dig, snor. Du er mega træls. Så, væk med dig, snor. Du er mega irriterende. Den er lidt nemmere at bruge nu. Lad os prøve at se. Ej, det er stadig lige så ubrugelig. Altså, jeg vil sige, den her skruetrækkerdel her, det er sådan lidt en. Den har en skruetrækker, but that's about it. Okay, så indtil videre, så er kniven okay, skruetrækkerne er okay.
Den der mærkelige en, der ikke er skarp eller noget, den er useless. Det mere, hvad vil du nogensinde bruge den til? Så har vi den der mærkelige en, det der lille slibe noget i. Jeg ved ikke, hvad man skal bruge den til, så vi... Med andre ord, hele den her side er basically ikke noget værd. Den her side, der er sådan et... hvis nu er det eneste, du havde, det er vel bedre end ingenting. Hvad så med midten? Fordi den her, den har altså en ekstra ting. Hvordan er det, man gør det? Nå, du drejer den. Ah, fancy. Fordi der er også en midte i den her, og det er sådan en lille tang her. Så den har, hvad der ligner, den har sådan en bein, så der griber fat i noget. Den har en lidt mere rund en her, og så har den sådan en til at klippe noget med. Det virker faktisk til at være sådan, okay, det virker til at være det, den faktisk er mest lavet til. Man kan godt se, at det her det var mest sådan en lille, hvad kan man sige, en lille tang her. Og så de andre her, det er bare tilføjet som i, når jeg er sådan et multiværktøj, ikke? Så lad os prøve at tage fat i noget. Okay, den tager fint fat. Hvad er pointen med hullet? Men vi kan lægge en ledning ind i den, ikke? Men hvad vil du bruge den til det mere? Er den til at strip ledningen med? Det er den garanteret ikke, så det kan den ikke. Hvad hvis vi prøver at klippe den her ledning? Wow. Verdens mest sløve klipper. Det må jeg sige, sikkert klip her, var. Altså, hvis nu det var meningen, at strip ledningen var den egentlig meget nice, men... Wow, prøv lige at se her. Hvis jeg prøver at rive i den, så går de her til siderne. Så det er mere til at klippe noget over af den, det der klipdel, den er useless. Jeg kan faktisk godt forestille mig... Jamen, prøv lige at se her. Jeg holder den helt inde. Og den er ikke engang halv, den er klippet sådan halvt over eller sådan noget. Så yeah. Er det her et godt stykke værktøj, det her? Er det her et fantastisk stykke værktøj, som alle burde have i deres værktøjskasse eller rundt om deres bælte? Jeg vil sige nej, brug pengene på et ordentligt stykke, sådan ordentlig her i stedet for, fordi det her, det er... Det er lavet så billigt som muligt, og det er ikke særlig praktisk, det her lille stykke værktøj her. Den er sådan rigtig... Hvis nu du ikke havde noget som helst andet, hvis nu det var sådan, du stod strandet ud et sted, og du intet havde, jamen, så kan jeg godt se, sådan en lille en her kunne være meget fix. Men der er ikke noget af det her værktøj her, der er særlig godt lavet, og en tang til en dollar vil være bedre end den her. Altså. Så ja, det er ikke noget særlig fantastisk, og det her det er så sandelig bare noget lort på internet. Hvad kan man sige, det er sådan en typisk ting med, du ved, den gør alt muligt, men den gør intet godt. Så det ville være meget, meget bedre at have sådan en lille en her, som gjorde det at være en tang godt, frem for alt andet fis her, som den heller ikke gør godt. Og så den åbner vi nok aldrig om sådan op igen. Men hvis du sidder med noget lort på internet, du gerne vil være mig til at tjekke, så skriv et link til det ned i bunden. Så kan det være, at jeg tager et kig på dit lort næste gang i Lort på internettet. Jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak for det vej, som med, og ja, se jer.